Og nu kommer René Sandberg. René Sandberg. Valgt at tage våbnet poesien op mod det danske voldsmonopol. Nedbøjet af sorg, godt gennemtævet for 13,5 år siden, mødte jeg Vagn Steen, som bad mig at tage ind i husets teater og gå i underskoven, der trængtes til poesi. Tillykke, Bo. Tak. Jeg har så været her en del gange siden, og det jeg så tænker, vi gør i dag, det er, at vi ser på, hvad er poesi? Så vi skal se på poesiens natur. Ordenes orden er eviggyldig. Det er sådan, himlens hvælv er beskrevet. Bogstav for bogstav, brugt som bedøvelse for dem, der ikke kan tyde tegnenes betydning. Gå ikke over alfabetet. Gå ikke over alfabetet. Gå ikke over alfabetet. Der er rigelig information her. Og slagteren giver gaver fra udskårne dyr. Det er herligt, når etatens embedsmænd går i bræschen, spreder skema til tidskrævende besvarelse, og alle analfabeterne sætter deres kryds i håb om en hurtig bedring af deres behov. Ansvaret. Det er det, der er deres helt egen domæne. Luftkasteller med landmålerens angivelser, certificeret og tilladt med stempel og en selvfølgelig afgift. Og slagteren giver gaver fra udskårne dyr. Dem, der ikke eksisterer, er ikke med længere. Effektiviseringen af marginale grupper har udmanøvreret selvbestemmende personer. Meningens tyranni er omsat til demokratiets dekreter og reklamer. Det er ikke 9 af 10 længere. Det er ikke 9 af 10 længere. Alle er gået over til medbestemmelse. De resterende er et så ubetydelige udskæringer. Slagteren har succes med sin forgæring. Ord. Ord er uden intention. Formæling, forklædning og selskab. Ordet sagde: lad der blive lys, og hånden fandt kontakten. Efter at have malet og møbleret hele herligheden i 6 dage, valgte ordet at holde fri 1 døgn. Derfor er der stilhed hver onsdag, når slagteren drejer nøglen om og giver os chancen for at blive mætte i orgier af oblater. Derfor sker kirurgen kun nødtørftigt, og i nødstilfælde ved ulykker efter lukketid samme dag. Det er ikke rationelt, kun medmenneskeligt. For alle tider har deres toldere og farisæer noget forandres aldrig. Derfor er ordernes orden eviggyldig. Fik jeg sagt det? Bestanddelen af ord er bogstaver. Det er vigtigt, at jeg nævner det. Det er en forudsætning. Det er næsten som sex i mit forhold til dig. Du tænder mig. Bogstaver tænder ord. Bogstaver griber fat i hinanden og laver alliancer. Som din hånd, der berører mit køb. Blodet pumper. Det giver bevægelse. Sådan er det med bogstaverne sammen. De bevæger. Kiver. Søger. Som din krop. Dine hofter. Dine skuldre. Din skønhed.
fik jeg sagt det? Fik jeg sagt det? Der er forskel på ord og bogstaver. Selvom jeg vil have undtaget sig. Det er det, der er digtets natur. Ord omslutter mig. Giver øjne, som kun guderne har. Ord forfører mig. Laver lyde, som kun aner kan høre. Ord tiltrækker mig, så afhængigheden ikke føles så mere. Ord får mig drømme, gør dem til realiteter. Før, nu, siden. Ord er attityder og konsistens. Valg og skæben bestemte. Hinsides alle rationaler. De kvæler. Giver ilt. Erektion. Føder børn. Tak til René Sandberg med Underskoven. Omtrent som den blå blomst. Og omtrent også som Jomfru Maria havde det, da hun fandt ud af, hvad det var, hun havde bragt til verden, da hun havde født Jesus. Hvordan skal nu det forstås? Jo, jeg har sat noget i gang, som er meget større end mig selv. Og det vil jeg meget gerne blive ved med, at det skal være. Det er smukt og dejligt at høre jer. Det er smukt og dejligt at se jer. Så Underskoven skal leve videre. Hvad har vi så nået i Underskoven? Hvad har vi præsteret og produceret? Man kan jo sige meget, men rent faktisk har Underskoven jo i nogen grad produceret både en formand for lyrikgruppen og en formand for den skønlitterære gruppe i Forfatterforeningen. Og sagde formand, jeg mente for kvinde, den første tilfælde. Derudover så har vi præsteret 250 sessions rundt regnet meget hurtigt, hovedregnet for mit vedkommende. Det kan tage være lidt skævt, men det er omkring de 250 sessions med spændende lyrik, nye spændende mennesker, folk, der har noget på hjerte, folk, der lægger deres hjerte for dine fødder og siger, kan du lide min lyrik, eller kan du lide min prosa? Det har været spændende. Og hvad har vi ellers gjort? Vi er jo ikke kun et mundtligt forum, vi er også et skriftligt forum. Vi har præsteret 4 antologier med digte af Underskovens folk. Og så kan vi sige, at det er blevet pyntet med enkelte kendte, såsom Benny Andersen og... Nå ja, hvorfor skal jeg nævne alle mulige? Det er jo lige meget, det er jo Underskoven, der er vigtig. Det er jer, der er vigtige. Så ja... Og tænk så på, der ligger her et bord med et hav af individuelle udgivelser, som folk her i Underskoven har præsteret selv. Så hvad der kommer til at ske, det ved jeg ikke. Men det er jo egentlig kun fantasien og så økonomien, der kan sætte grænser. Ja, jeg synes, at jeg skulle sige det også. Og hvis nogen har mere i glasset, så er de velkommen til at sige skål. Jeg tror, ja, jeg har noget. Så henter jeg det. Ja, jeg siger skål en gang til. Skål alle sammen. Skål på kreativiteten og Underskoven. Så vil jeg gå videre med listen. Og den næste på listen, det kunne være René Rasmussen. René Rasmussen, kom. René Rasmussen, som nu på 7. eller 8. år, vil jeg tro måske mere end da, er medlem af lyrikgruppens styrelse. Lyrikergruppens styrelse, må det hedde, ikke? René Rasmussen.
Når jeg går rundt i byen, ser jeg glemte ansigter. Hører de døde stemmer. Læser jeg stabler af uskrevne bøger. Taler jeg ukendte sprog med folk, som jeg ikke kender. Når jeg går rundt i byen, ser jeg de dødes randen. Hører jeg børn på livets tærskler. Læser jeg rytmer, der er gået i stå. Falder jeg ned med ordene i alt for kendte sprog. Når jeg går rundt i byen, gynger jeg med fuglene i glædens sprog, eller synker om i faldets storm i et blæst sprog. Hver dag takker jeg fuglene, fordi vi taler samme sprog, fordi vi søger det samme i trækronernes tavshed, i solens intime ubarmhjertighed, i flugten fra ulvens store gab, indtil en håbløs vrede vækker mig fra sproget, og jeg ser blomsterne dø. Natten vinder over rytmen, blodet fylde i søerne, der lukker talen ned. Og så et digt til, med henblik på vores aktuelle situation. Du står med tørv og ord i munden, men holder den lukket. Selvom det skærer i din sjæl, selvom det river i din iris, selvom det ryster dit sprog, når du ser, hvordan de fremme bliver spærret inde, hvordan de nægtes omgang med deres nærmeste, hvordan de lever i grådens lejr bag tragediens hegn, fordi du er bange for, at dine ord vil være fremmed for dig selv, for alle de andre, der i al hemmelighed frygter det samme, bange for, at de selv vil få en plads bag hegnet, hvor barnet aldrig ser havet, aldrig hører bølgerne, aldrig oplever løb på stranden, men kun tårer for møder, der ikke må se deres børn, kærester, der snart ikke mindes, hvornår de sidst holdt hinanden i hånden. Det eneste, jeg forsøger, er at skrive det ned, jeg ikke forstår. Angstens år, alderens kår, kvindens skår, livets skam, ordenes slam, det døde Vietnam, bogstavernes vold, udskillelsens vold, blodets bold. Det eneste, jeg opnår, er skåret ord, sætninger lange som år, kvinder, der ryster mere, angstens toner i ordløse ekstaser, at gøre min krop varm, mens jeg begår vold på min forsøg på at nå frem til der, hvor vi så gerne alle vil være, men ikke kan være med en krop, der er fastholdt i sproget. Det, jeg frygter mest af alt, når jeg sætter mig for at skrive digte, er, at ordene stammer fra avisen, Netflix' debile serie, at alle har set og hørt det hele på forhånd. Det, jeg ønsker mest, er, at ordene sprøjter ud fra bagtungens blodige klippe i alfabetisk nedfald, at ingen hører eller ser dem, før de falder som dråber på dagens hvide orden, som en rød, rød blues, at bussen ikke kører dem over, at håben ikke skider på dem, men at de står frem på brækkelinjer, der indfanger frygten. Digte kan ikke gøre det alene. De kan ikke hindre naturkatastrofer, hadets eksplosion eller atombombernes liv. Det kan ikke frelse isbjørnen på tynd is eller genopleve de dræbte byer. Digte kan ikke gøre det alene, men de kan rumme tomrummet. Afstanden mellem ordene, der vokser sammen i hadets skifte, de kan hænge i luften, når oversvømmelserne trækker sig væk. Digte kan ikke gøre det alene, men uden dem vil vi gro nedad i tomrummet, falde gennem hadets tynde is, hænge som fjerne planeter i ensomme rum, der har tabt horisonten. Så et selvportræt måske. Der sidder en mand på en stup, alene midt ud i skoven, hvor han læser de digte, han vil skrive i morgen, hvor han lytter til vindens kilder, ser det lyn, der vil afklare, afklare hans mørke, afbrænder hans angst for dagens dunkle dale, hvor han ser de toner, der vil brede sig ud fra hans store hænder, der kæler for en guitar, der bedrøvet ligger krop til en længsel, der aldrig kan indfries, fordi tiden ikke kan tiges ihjel, hvor han hører kærlighedens ekko fra den mor, der ikke kunne vise den, men som frøs op indenfra i et hjem, der var goldt som forkerte himmelstrøg, hvor han taler med musikeren, der gik forkert i byen, og skrev blues i stedet for hymner til solens venner, som talte med ulvene i guitarens toner, som tog verden med en storm, der blot lagde hans bevægelser i så modige tanker, der stiger op gennem skovens bund, op gennem den ensomme stup, hvor der sidder en grubler.
når du hælder dig selv ind i alkoholens svøb. Når du tæver din kone for betroede ønsker, trækker du hjernen ud af dig selv, mens børnene sidder stumme i angstens fastfrosne maleri. Når du drikker forstanden ud af dagens sprog, bliver døden en for stor del af livet, der standser i usagte ord, der muterer til angst eller til ideen om, at livet er bedre uden sig selv. Jeg kan ikke benægte Guds eksistens, men engle af fantasifoster, skåret ud af træernes tårer, formet i fuglenes sang, smedet i den sorte blues. Du vil kun kunne opleve denne blues, hvis du ser Gary Moore live med hans guddommelige guitar. Det sidste digt. Når du forsvinder, vil jeg ikke længere se din krop, høre din latter, trøste mig ved dit bryst, men jeg vil stadig huske de sange, du sang. De fyldte mit hjerte med luft, fik mit sind til at ryste, tårer til at flyde, smilet til at byde. Jeg vil da folde mine hænder og musikken, der rummer hele din sjæl i mørke ekor. Tak. Tak til René Rasmussen. En dreven lyriker. Med hvad? 5 samlinger bag så cirka? Det sagde jeg ikke. Nej, men nu skal vi have en helt, helt ægte, meget, meget frisk ny debut. Det er sådan, at jeg traf en sympatisk ung mand i busk, kiggende på lyrikhylden. Og når man gør det, så spørger jeg jo lige, hvordan har du det med digte? Og han har det rigtig godt med digte. Og derfor så inviterede jeg ham i underskoven og spurgte, om han havde lyst til at læse noget op. Og det havde han. Mine damer og herrer, jeg præsenterer dagens første debutant. Han hedder Benjamin Brandt. Benjamin Brandt, mine damer og herrer. Debut i underskoven. Hej. Jeg er virkelig glad for at kunne få lov at prøve at dele nogle af de ting, jeg skriver. Det er sådan, jeg synes, det er lidt spøjst at skulle prøve at begynde at skrive digte, fordi at jeg skriver ting, og jeg ved ikke helt, hvad de betyder, men jeg kan godt lide at skrive det. Og det synes jeg er lidt underligt, når man skal dele det med andre, fordi normalt, når man deler noget med andre, så skal man kunne sige, jeg siger det her, fordi det betyder noget, men jeg ved ikke, om min digte betyder noget, men jeg kan godt lide det. Og det er derfor, jeg godt kunne tænke mig at være digter. Ja. Giv din halve arm for min hele. Rid på en hest, lad af lort. Kys din mormor i røvhullet. Fortæl dine venner om nederlag. Giv efter for følelsen af gummi. Tag dig sammen og vask bilen. Os dine cigaretter hele vejen hjem. Lad osten stå ude. Giv dig selv et klap i røven. Sluk lyset og tænd ovnen. Brænd dine mandler og synk. Giv besked. God besked. Vend om. Larm. Giv din guitar væk. Kys broden. Lad slangen kravle op i dig. Bid i fingeren. Klem en tåre. Skyl op på stranden. Lugt til krabben. Grin af fuglen. Smag af saltvand. Godnat. Vi vil gerne høre et til. Okay, det er lidt anderledes. Mere om mormor. Ja. Ja. Mindre, okay, ja. Okay, så prøver vi. Det her, det skrev jeg faktisk, da jeg kom. Fordi jeg kunne mærke, at jeg blev ret spændt.
Jeg kunne mærke, at det at skulle lige pludselig præsentere noget af det, jeg havde lavet, det gjorde mig rigtig spændt. Men spændthed er også en form for energi, så det sådan, så tænkte jeg, så kunne jeg bruge det til at prøve at skrive et eller andet. Sådan jeg gjorde. Okay. Øjne observerer. Spændte på at se, at ingen i virkeligheden kigger. Folk sidder og nikker anerkendende. Den er rigtig god. Den ligner ikke rigtig noget. Det er smagen, der tæller. Min smag. Kagens smag. Den søde tand, der har løsnet sig i min mund. Den knaser. Den klikker. Den forsvinder. Ned i dybet. Synker i grottens syre. Jeg følger med. Publikum følger med. Mit indre publikum. Den, som ikke ved om søde tænder. Den, der kun har modbydelige tænder. Den, der spiser alt det grimme. Ikke underligt, de brokker sig. Jeg siger, de skal spise kage. Gammeldags kage. Den, der ikke rigtig ligner noget. Sukker og synker ned i min egen verden. Ned til tanden. Der, hvor alt kan ske. Der, hvor alt er okay. Der, hvor jeg kan tillade mig selv. Der, hvor jeg sætter en mast i båden. Hejser sejlet. Rejser ind i mit indre. Den rejse, som forandrer. Den rejse, som elsker sig selv. Himmelrummet vivler. Farverne bliver til følelser. Dem, man tør mærke, virkelig mærke, de følelser, man tør blive et med. Derfor kan jeg huske, at det er godt. Tak. Og jeg har kun at sige tillykke med en meget fin debut i Underskoven til Benjamin Brandt. Det var en fornøjelse, og det bekræfter jo endnu en gang lidt, at en forfatter, det er jo en hvad nu hvis person. En, der altid ligesom tænker, det kunne også have været anderledes, og hvad nu hvis det var anderledes, og så videre. Ikke sandt? Og efter en helt frisk, helt ny lyriker, som har fået sin debut i aften her i Underskoven, så tror jeg, at vi kan gå til den stik modsatte ende. Og så kan vi tage en meget, meget garvet herre, som rent faktisk har været formand for lyrikergruppen i, jeg tror, 5 år. Han hedder Carsten Bjarnholt. Carsten Bjarnholt. Det første hedder Skyerne. Som børn tegner huse i en fart, vinduer, en dør til at gå ud af, og kom hjem igen, skorsten, skyer, ja, skyer, dem sætter de op i kanten af papiret. Det er tomt, huset, katten er alene, luften er alene, så regner det med streger fra skyerne, skyerne op i kanten. Så krøller de tegningen sammen. Nu regner det i papirkurven. Og det andet digt, jeg vil læse, det hedder direkte skønhed. Inden du begrænser skønheden til solen, der står op, og solen, der går ned og den slags, hør lige her. I din situation vil jeg anbefale den måde, håret stryger om en kvindes kind i let vind, selvom det rimer. Kranerne over et hus, der vokser. Sidste forestilling i en gammelt cirkus. Brød, der æltes med hænderne. Lyden af et bistade vil jeg anbefale. Sølvtøj, der ikke er pudset i årevis. Og en bokser, der er slået til smadre. Du er selv smuk
i din slitte pyjamas, når bare lyset falder rigtigt. Tak skal jeg. Nu værer vi de meget garvede forfattere, lyrikere, så har jeg også en i aften, som er ja, meget garvet. Faktisk så brød han lidt igennem samtidig med vores kære, gode Dan Turell. Så mon ikke, vi skal have Jack Tim op nu også. Jack Tim. Ba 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 Tak til jer. Det var ikke en fødselsdagssang. Det var sådan en alternativ måde at nynne en sang, jeg godt kan lide, der hedder We'll Meet Again. Og efter den to små kattedigte. Det er nat, og der er ikke en lyd at høre, bortset fra en kattekilling, der træner stemmebåndene i at miau, mens kattemor stolt hopper fra skraldespandslåg til skraldespandslåg. Skjult bag et storblomstret gardinforhæng står en syngende balletdanserinde, hævet på tåspidser, lyttende til killingens mjavne rake og aflurende morkattens skraldespands spring. Jeg længes efter spinkle spire, der skyder op af jorden og kysser skyerne. Jeg længes efter fuglesang, der stemmer sindet med håb. Jeg længes efter hankatte, der får paringslysten tilbage og saluterer foråret med skudserier af forfløjen strint og bider sig fast i hunkattes kaldende nakkeskin. Jeg længes efter træer, der står på nakken af hinanden, af bar iver efter at sine bladskygger kølet med meditation. Jeg længes efter spinklet spire, der skyder op af jorden og kysser skyerne. Og tak til Jack Tim. Og mine damer og herrer, det er på tide med endnu en debut i Underskoven. Og det er Anne Idorn, mine damer og herrer. Anne Idorn. Allerførst er der noget, der handler om ord. Ord til rim. Hvor herligt, at andre holder af ord. Der gemmer sig flere, end man tror, som synes, det er sjovt, og som også rimer. Just nu har vi det her i stimer. Iblandt så sidder jeg ved min skærm og ryster det hastigt ud af min arm. Jeg har Parkinson.
Måske bliver det vendt og drejet, hvis du er røget, så er jeg sparet. Andre gange, så tager det sin tid, og jeg må anvende mere flid. Er der andre, de ryger ud, hvis jeg ikke har noget, der rimer på Knud? Så har et, der hedder diagnosen. Det er 10 år siden. Dengang jeg diagnosen fik Parkinson, desværre. En tåre rendt på kinden, kunne det blive værre. Men jeg tog mig sammen. Ville ikke være kvinden, der sad og skreg og pep højere end vinden. Åh, gid jeg dog var død. I stedet købte jeg en frakke. Læder. Den var rød. Jeg hørte, der skulle trænes både stemme og korset. Men når man er langsom, så er det ikke let. Jeg meldte mig i centret hos fyserne på stedet, til hold og til maskiner. Det var nær ved, jeg var skredet. Det tog jo al min vågne tid, i hvert fald den bevidste. For tankerne forsvandt, både glade og triste. Men siden jævnede det sig ud. Nu træner jeg med måde. Alligevel må jeg sige, det er lidt af en gåde. Hvordan dagene kan strækkes, så man når lidt af hvert. Jeg har aldrig sagt, det ikke er svært. Korsang og gymnastik, svømning og sang. Og det endda uden, at dagen er lang. Jeg endnu er den mørk, kold og ganske kort. Men det er jo så sundt med alt det der sport. Lørdag og søndag gav jeg fanden i vold. Der er bare fruen med knold. Der er intet skema. Vi ser, hvad der sker. Hvem ved? I morgen kan det være, det sner. Så det, der hedder hverdagshelten, som hænger sammen med. Iblandt er der koner, der stirrer og glor. Jeg kigger måske tilbage. Accepterer det visse dage. Gud, er det, hvad I vil? Spille tiden. Sæt den til. Viske til andre min motorik. Så I, hvor slingerne hun gik? Ærligt talt, hun skulle blive hjemme. Jeg kan uro i rækken fornemme. Nu er jeg ved kassen. Forsøger at holde balancen. Mod nakkeblikkende kolde. Jeg prøver at ramme korrekt med kortet. I dag har det ikke på bemærkninger skortet. Det er ikke en af de dage, jeg kan, lille frue, tage det som en mand. En kvinde siger, må jeg hjælpe til? Det glæder mig, hun gerne vil. Hun pakker roligt varerne ned, og derved giver hun køen en slags besked. Hun er en, der forandrer min dag. Til den slags, man godt vil have flere af. Min rysten tager af. Balancen bliver bedre. Hun er hverdagshelten, jeg gerne vil hedre. Og så lige om lidt, der er det forår. Find en plet i læ og sol. Du behøver ingen stol. Forårsvinden bærer oppe, og humøret dit vil toppe. Nyd den friske, klare luft. Fyldt med forårsblomsterduft. Du behøver ikke det hele. Tag den med dig for at dele. Så har jeg et lille digt, som er om at skrive. Og så vil jeg gerne slutte med et bagefter, der hedder Barnebarnet. Skribenterne. Så sidder de to møer der og grifler flittigt hver især. Langt borte fra alverdens larm. I solen og med creme på barm. Måske en hat for skyggeri, om end de solen godt kan lide. Mens de en enkelt drink nok nyder, kartoflen der i gryden syder, og de kan spise, når de vil, og godt med grønt og grøntsag til. Og sidenhen, på kvældens tid, de læser, hvad de skrev med flid, op for hinanden og sig selv. Det nyder de så godt og vel. Måske engang vi får at se, vi agter os, vil ikke le, hvad disse spændende koner skrev. Måske en bog med brev, svar, brev. Kan hende noget barndomsliv, og vundt de senere blive viv, eller dengang de fik børn i guder, det var nok en tørn. Og sidenhen, da guldet kom, ja, der er nok at skrive om. Så vil jeg gerne slutte med et, der hedder børnebørn, altså det her handler om et bestemt barnebarn. Dem er der to af. Men det her er en, jeg altid har haft kontakt med.
Det hedder Den Store, Den Lille. Når armene svinger som møllehjul, kan Parkinson ikke holde sig skjul. Barnebarnet viner, vi lær. Farmor, pas på, se lige her. Farmor, du fylder det hele. Pladsen, den må vi dele. Jeg retter op og retter ind. Jeg stryger barnebarnets kind. Hun siger, farmor, det er tid for en pille. Jeg stopper op, og jeg bliver stille. Jeg mærker en tåre på kinden trille. For hvem er den store, og hvem er den lille?